Hej og velkommen til den første i den her serie af Profession Guides. Det her det er fra 1 til 75 i mining. Og jeg vil vise jer, hvordan man får kobber rigtig hurtigt og nemt. Det er, du skal tage den her vej, som jeg er. Hvis du starter hen i Goldshire, så tager du bare lige vejen herop. Du skal tage minesene, de her mines på vejen. De kommer til at hjælpe rigtig meget. Der er den der, og så er der den der. Dem skal du huske at tage. Der skal du bare følge rundt her i kanten. Her, du skal stoppe her, og så skal du køre rundt her i siden. Fordi der er mines nede i vandet her, og så er der også nogle inde på øen. På de der brune pletter, som du kan se der. Det er sådan små, ligesom sådan nogle, hvad nu det hedder, bjergeagtigt, sådan nogle små bjerge. Der plejer der også være nogle på. Så når du har været en tur rundt der, så går du videre her, og så fortsætter du ned her. Kører ned. Her omkring. Bare fortsætter sådan rundt her. Inden den der mine, det skal man huske, fordi der plejer at være sådan 3 inden den der, og 2 inden den her. Og så du følger bare rundt, og så kommer du tilbage. Det her, det er efter et run jeg har været. Jeg har også smeltet det. Men det er jo ekstremt meget, bare for et run. Det tager, hvis du har et mount, som jeg vil foreslå, at du er level 20, før du begynder med professions og sådan noget, fordi så går det meget hurtigere, når man har et mount. Så det tog sådan 5 minutter eller sådan noget. Hvis du ikke ved, hvordan man smelter, så går du ind i din spellbook. Så står der professions hernede. Og så trykker du på den, der hedder smelting. Du skal stå hen ved sådan en forge, ligesom det her, for at du kan smelte. Så trykker du bare på smelting. Så kan du se, der er sådan en masse her. For eksempel, hvis du smelter kobber, som den du starter med, så lad os sige, du har 10 kobber. Så trykker du bare på create all, og så bliver det lavet om. Sådan nogle kobber bare. Sådan nogle her. Du kan enten vælge at sælge dem, eller du kan bruge dem på sådan noget som jewel crafting. Du kan også bruge dem som hvad nu den, engineering. Det kan du også bruge det til. Du kan bruge det til ret mange ting. Og ja, sådan bliver du bare ved med at løbe rundt sådan. Det er bare 2 runs, så at du fra 1 til 75, eller det kommer jo an på hvor mange mines der er på vejen. Og hvis du er på en rigtig populær server som den her, så kan det godt være, at der er nogen, der sådan har taget nogle af minesene før dig. Så hvis den er sådan lidt empty herfra, og så herhen til nok, og hvis der heller ikke er nogen inde i minen der, så skal du ikke bare tænke sådan, det virker ikke. Så kan det være, at enten så er der nogen, der lige har taget den, eller så er den bare ikke spawnet det sted. Det skal man altid huske på det her. Og når man løber herned, så skal du ikke bare løbe her med vandet hele tiden, fordi du kan også her, der plejer der at være mines, lige her med det her. Og så når du går herned, så skal du huske, når du kommer ud igen, så følger du bare igen rundt. Hernede der plejer der også at være nogle mines. Men jeg tror det var alt. Vi ses i den næste video. Fuck. Det er det, Oliver slutter af. Hej hej.